Jeg bliver forfulgt til bagtagelser, bare fordi jeg maler, søn af en præst. Jeg skal fange flammen. Der huskede jeg denne Sankt Hans natten. Dette djævelens instrument. Der var det synd for kristne folk at være med. Der måtte den lille jentungen og jeg stå på afstand. Til sidst vågede jeg mig ind blandt de ugudelige.